Hej og velkommen til. I dag der skal vi kigge på den drone, der gemmer sig i den her flotte taske. Det er en Seafine Fade 2 Pro fra droneland.dk. Den kommer som sagt i en flot opbevaringstaske. Så lad os prøve at åbne den en gang. Indholdet af tasken, hvis vi lige får den her op, så vi kan se den. Der har vi selve dronen her. Vi har et batteri, batterioplader. Der er et ladekabel. Så er der en fjernkontrol. Så lad os lige tage tingene ud og kigge på. Dronen, det er en foldbar drone. Fire arme, fire propeller, fire børsteløse motor. Den børsteløse motor gør, at den her har en anden lyd end dem, vi har oplevet med børstemotor. Foran har vi et kamera, et 4K-kamera, der er 20 megapixels billeder, og så sidder det på en 3-akset gimbal, så vi får nogle rigtig stabile billeder og video. Noget af det, som hvis man er inde og kigge på nettet, det er i den her prisklasse, der bliver fra det her kamera en særlig god anmeldelse med på vej. Så det bliver spændende at se, hvad vi kan få ud af billeder og video på den her drone. Nedenunder der sidder der to ultralydssensorer, når den bruger den ved start og landing. Derudover så er der faktisk ikke så mange andre sensorer. Vi har noget LED-lys foran. Når vi har batteriet i, så har vi noget statusindikering her bagpå. Batteriet, jamen hvis vi holder knappen nede her, så er der noget, der lyser. Og det vil indikere, at batteriet ikke er opladt. Så det skal vi lige have opladt, inden vi kommer ud og flyve. Men selv batteriet, det monterer vi således her. Så skal lige ind og sige klik. Vi hiver i det, så for at finde ud af, at det sidder ordentligt fast, så det ikke ryger ud, når vi flyver. Skal vi ud igen, så sidder der to paler her på hver sin side, vi skal påvirke, og så kan vi tage det ud. Når vi så har batteriet ude, jamen så kan vi placere det i opladeren. Der er nogle stik her i siden af opladeren, som skal passe overens med det stik, som vi har på batteriet. Så det slider vi ind. Når vi har gjort det, så kan vi placere et ladekabel. Ja. Og så sætter vi ellers den anden ende af ladekabel, det er et USB-stik, og en USB-oplader. I mellemtiden så kigger vi på fjernkontrollen. Fjernkontrollen kan også lades med USB-kabel. Skal ind i her. Det er det samme USB-kabel, vi kan bruge til det. Der er nogle håndtag her, vi kan folde ud. Når vi har gjort det, så kan vi placere en mobiltelefon i holderen her. Vi har antenner, som man lige skal folde ud, når vi flyver. Vi har en start- og sluk-knap. Holder vi den inde, så kan vi lige se, der er tre lys, der lyser. Viser, at den er på 75% opladning. For at tænde skal vi bare holde den inde, indtil vi har lys her. Vi har en knap i midten, indikerer om vi har slået GPS'en til eller fra. Den flyvning, vi skal ud og lave på, der skal vi bruge GPS, fordi det jeg gerne vil vise jer, det er nogle quick shots. Vi har en return to home funktion. Holder vi den ned, jamen, så returnerer dronen til det sted, den er startet fra. Vi har en pause knap. Det siger, at hvis vi er i gang med en automatisk flyvning, jamen, så kan vi trykke på pausen-knappen og stoppe den automatiske flyvning. Vi har automatisk start- og landing-knap her. Normalt så vil man starte dronen ved at holde de her to nede. Så starter den op, det vil I se, at jeg formentlig gør senere. Og så kan man så lette med kontrollen. Eller man kan holde knappen hernede, og så vil den så lette automatisk. Jeg tror, jeg vil demonstrere den her, når vi kommer ud, der hvor vi skal flyve. Kigger på den anden side, jamen, så er der en knap her til at styre gimbalen op og ned. Og vi har en knap til at starte optagelse af video, og en knap til at tage billeder. Lad os lige få slukket den her igen, så vi ikke behøver så at oplade den så meget, når vi skal ud og flyve. Til dronen der hører selvfølgelig en app, så den skal man ind og downloade. Der er en QR-kode i brugsforeningen, så ind og download den. Man skal lige logge ind på hjemmesiden, og så er man ellers klar til at flyve. Så lad os komme afsted ud på landet og flyve med dronen. Ja,
vil pakke dronen ud. Vi har tændt den. Vi har tændt for controlleren. Vi har koblet op til wifi-netværket fra controlleren. Og det vi venter på nu, det er, at den får brugbart GPS-signal, sådan så vi kan lette. Vi har nu fuld signal på GPS. Den har meldt klar til take-off. Det vi kan gøre, det er, at vi træder lidt tilbage nu. Og så låser vi dronen op ved at føre håndtagene ned i hver sin side. Vi kan bruge knappen her til automatisk take-off, hvis vi vil det. Lad os lige få låst dronen op igen. Og så holder vi den her nede. Det første indtryk af dronen, det er, at hernede, hvor der ikke er særlig meget vind, der flyver den faktisk temmelig stabilt. Jeg prøver at tage et billede. Det jeg vil teste nu, det er noget som hedder en rocket mode. Vi lige sætter skærmoptagelser til her, så vi kan se den. Jeg går ind i appen, og så trykker jeg på rocket mode. Sætter en distance på, sætter den til 25 meter, trykker på next step. Så får jeg at vide, at jeg skal placere den grønne boks på skærmen på det objekt. Og det skal være mig. Så hvis vi lige drejer dronen en lille smule, således der, så trykker vi på start. Og sådan går den ellers i gang med sin rocket. En anden smart feature, det er noget, der hedder en drone mode, hvor den vil flyve baglæns ud af, mens den optager video. Så lad os lige prøve at få den lidt tættere på. Så går vi i drone mode, samme som før. Placeret objektet i den grønne boks. Og tryk på start. Og så går den så ellers i gang. Det er vigtigt at holde øje med, at den har masser af plads bag sig, når den laver den her drone. Så lad os lige prøve igen fra en lidt højere vinkel, se hvad der så sker. Justerer ned, går ind i appen, vælger drone, next step. Oh. Her der kan vi også sige, hvor langt skal den flyve tilbage. Lad os sætte den til 30 meter her også, next step. Og så skal vi igen justere. En grønne boks. Lad os prøve at vælge Mathias den her gang. Har vi der. Og så siger vi start. Og så går den så i gang med sin droneflyvning. Jeg tror, vi vil lige gå op på toppen derom, og så vil vi fortsætte med næste flyvning. Det vi prøver nu, det er boomerang mode.
Vi skal ind i den grønne igen. Der har vi der. Siger start. Og den går i gang med sin boomerang mode. Og igen ned i højre hjørne tæller den op til 100. Og når 100, så er den færdig. Det er jo som om den ikke har så let ved at holde os i fokus. Det er i hvert fald ikke der, hvor vi fortalte den skulle være. At den flyver rundt og optager nu. Men derimod et træ bag os. Gemmer den videoen. Så. Det sidste vi prøver, det er fly around mode. Skal lige prøve at placere os i den grønne boks. Trykker start. Se på dronen, jamen så har den meget at lave lige i øjeblikket. Der er en god vind, kan jeg også mærke, når vi kan høre den. Hvis vi kigger på dronen, så står den og arbejder godt i vinden. Vi skal være opmærksom på, det er, at der ikke er nogen forhindringssensorer på den her drone. Så vi skal være klar til at kunne trykke på pauseknappen, hvis det ser ud som om, at dronen er på vej til at flyve ind i noget. Så er den blevet færdig med det. Så kom vi hjem igen. Vi fik fløjet lidt med dronen. Der er cirka 30-35 minutters flyvetid på det batteri, der sidder i, så det er rigtig godt. Noget, jeg ikke fik optaget derude, det var waypoints. Hvis I lagde mærke til i appen, der var et lille kort nede i venstre hjørne. Og trykker man det, så har man mulighed for at tegne waypoints ind og få dronen til at flyve efter waypoints. Her på sidedronen, jamen der er et lille slot ind under gummidimsen her, som det er der, vi installerer microSD-kortet, hvis vi gerne vil have billeder og video på med hjem fra dronen. Uden den, så ingen billeder og video. Hvad kan vi ellers sige om dronen? Cirka 0,5 kg flyver godt. Da vi kommer op lidt op i højden, hvor der er vind, jamen, så kunne vi se, at dronen arbejdede meget i vinden, men stadigvæk så kunne den bevæge sig fremad, selvom det var en relativt god vind, vi havde derude. Så det lod den så ikke påvirke synderligt i dag. God drone til prisen, og hvis vi nu skal ind og kigge på de her 4K-videoer, som den har optaget, må vi se, om kameraet også lever op til det, de lover. Jamen
nu har haft tid til at kigge lidt på både billede og video for dronen, og jeg synes til den pris, jamen, så leverer dronen en flot videokvalitet i 4K og 30 frames per second. Den er meget glidende bevægelser. Selve billedkvaliteten på 20 megapixels, den er også i orden. Der er god kontrast i farven, og der er faktisk ikke så meget at komme efter. Hvis man vil have mere billedkvalitet, jamen, så skal man højere op i pris på dronen. Jeg håber, I kunne lide det, I så. Husk at like og subscribe.